Det er sagt mange gange, at man bare skal være sig selv. Men hvordan kan jeg være mig? Eller passe på mig selv, hvis jeg ikke ved, hvem jeg er? Det fører til dyb fortvivlelse. Ikke at kende sig selv, strategierne, skyggerne. Det, der har hjulpet mig mest i min personlige proces, har været at forstå meningen, pointen, intentionen med mig. Den astrologi, jeg arbejder med, interesserer sig netop for din tilblivelse, dine medfødte evner og din sjæls evolution. Det kræver både tid og gentagende oplevelser. Men du er her ikke for at danse dine gamle numre til en musik, du kender ind og ud. Du er her for at lade dig føre af din yndlingsenergi. Det, der måske endnu er fremmed for dig, men dragende. Mens du holder hjertet åbent og lever med en venlig undren. Et forbehold, der siger, at måske er virkeligheden anderledes, end jeg mange gange regner med. I mit perspektiv er nederlag grundlaget for personlig vækst. Dine relationer er dine lærermestre i livskundskab. De historier, du fortæller om dig selv, de er bare historier. Uagtet hvad du har lært indtil nu, hvor du ser denne min film, vil jeg elske at støtte dig i at leve et inspireret liv.